Så er der fløjtet. Carsten Johansen tilbage til Mønsberg. Dem, der har set lyset. Han... lang bold op mod Judas, så skal vi se, om han... Ah, han kan ikke nå at få hånden på den, så Mads Toppel har den. Nå, så har vi Henrik Mads. Ej, for helvede, de store røvhul. Der, kan... der må være gule kort, der. Hvad fanden var det for en måde at opføre sig på? Det var... det var Robinho. Robinho Locatone. Og smed i går. Så er den op mod Judas, der kommer Anders Nielsen. Au, her hvor han pisser på. Normand til Gautino. Ja, ja. Der er vist ikke, man har knopper på træskoene. Ui, satan. Ja, ja. Så de hvide streger, kammerat. Det betyder, at bolden den er ude, hvis den kommer ud over den. Klaas Jørgensen, der ikke helt kender reglerne, men sådan er det jo. Godt at høre tilskuerne Bure og Judas, det kan jeg lide. Jeg er glad for at høre. Han er vant til at bruge hænderne. Møgsvin. Der har vi Lolland-Falster-alliancens trofaste tilskuer fra Bor- og naboskabet Stolsækken. Får lov at komme ud en enkelt gang om ugen. Han er målmandstræner. Men altså, jeg har bare sådan... altså, nu husker jeg jo fra dengang Binde 103, de spillede Europacup. Og ja, og der stod han skide godt, så der er ikke nogen grund til at rose nogen for det her i dag. Der, vi skal jo ikke rose det der. Det skal du lige huske. Vi har siddet lidt her, altså. Men det er selvfølgelig rigtigt, altså. Faren kan jo ikke gøre for, at drenge har valgt den klub, det er selvfølgelig rigtigt. Så nu. Ja, det ville jo være noget nemmere at kommentere den her kamp, hvis ikke der sad en eller anden idiot fra Lolland. Hold nu lige kæft. Ej, for helvede! Kurat! Kurat! Thomas Kurt Nielsen, linjevogter ved sædepladserne. Skandaløst. Den mand, han er jo fuldstændig fra den. Ja. Ja, vi har holdt et minut stilhed for B901 og B921, som på det groveste blev slået ihjel, da man forsøgte at lave en kopi af FCK. Så vi er klar igen. Så Gautino i vejen for det. Ja, så tror man måske, man kan få straffe der. Har fået den hjælp af dommeren, de skal have. I stedet for Anders Nielsen. Ej, for helvede, din store... Så må han skulle skiftes ud, hvis ikke han kan anden spænde ben. Hvis folk synes, at Nykøbing Falster har spillet meget hårdt, så er det faktisk også rigtigt. Det er det hold i første division, der har fået flest strafpoint. Det tror fanden, de spiller og kraftedeme, som var det et halvt ball i Nørre Tvede, og folk var blevet uvenner. Nej, det er han ikke her faktisk. Jeg siger det på den måde, at hvis han var en travhest, var han blevet aflivet. Så er det Judas til Lose, som sparker med det. Ja, man kan vel ikke engang kalde det en chance. Kom så, Carsten. Ja! Ja! 1-0 til Næstved, Carsten Jensen. Der har vi drengene. Det er jo, må man sige. De ser ikke alt for glade ud, må man jo sige. De ser ikke alt for glade ud, drengene derovre. Men trummen bliver der stadigvæk slået på. Så Niels Holmgaard nede. Der har han godt af. Der slår han. Ej, ved du. Det er utroligt, hvad den idiot, de i det hele taget får lov til. Så det er også linjevogteren derovre. Hans navn, det er Michael Skorup, og han kan lige så godt sige det som det er. Han bor i Nykøbing Falster, så der er ikke noget at sige til det. De spiller simpelthen... Jeg har aldrig nogensinde oplevet nogen, der... De er kraftedt med en flok svin, der render rundt dernede. Det er da ufatteligt, at de får lov til det. Jamen, manden er jo fuldstændig
hjernedød, for at sige det lige ud. Fabelæg kender vi jo meget heller ikke til nede på de ører. Fy for helvede, for at sige det lige ud. Ej, for helvede! Det var sgu da utroligt. Men, har han taget det, hans navn er, eller hvad? For pule narkoman. Har mere hår end jern, ham der. Så nu spillet 5 minutter over tid, der kan ikke være meget. Dommer kigger og siger, ja, så er det færdigt. 1-0 til Næstved. Kampen er slut. Og det er simpelthen det er fantastisk, fantastisk. 1-0 til Næstved. Det er